Halløj YouTube, det er Riv her. I dag vil jeg spille noget Borderlands 2 sammen med Mikkel. Yay! Episode 4. Episode. Var det 4? Ja. Okay. Det blev også 5. Ikke nej. Jo. Det var 4. Det er ikke 5. Det... Fuck, der kom sgu da også en anden, mand. Oh. Die potato. Det her lille våben, ikke? Det er fucking okay, mand. Jeg tror, de der personer inde her i byen høres. Ikke mere. Næ, de bliver i hvert fald røde. Jeg kan bare men det er jo, du skal huske, det er dig, der skal gøre tingene faktisk, for det er dig, der opklager jer. Så i stedet for, det er mig, der gør det, skal du gøre det for bare sådan at vise det, ikke? Jo, jeg skal lige have købt ham før. Okay, gør så sådan. Jeg brugte lige 8.000 på det der. Du skal også lige sælge. Ja, det skal jeg også lige. Jeg har et skin. Hvorfor har jeg så meget lort, som det overhovedet ikke er specielt godt? Godt spørgsmål. Du skal gøre det der ting, Rico. Ja. Du kan ikke. Skal vi finde den der? Altså. Du går lige ind i munden på en stor ting. Ja. Vi har endnu ikke mødt personer endnu, faktisk. Jo, det har vi. Ikke noget. Det er en gæftige, det der. Du dræbte allerede min turret, mand. Syre igen. Det gjorde over en masse. Ja. Now, payback time. Jeg prøver at heal dig. Ah. Ja, ja, nå. Gå væk med dig. Vi jagter en eller anden. Der er en hell. Der kommer en stor en. Super fat ass. Jeg kan ikke lave en lille, det er bare I'm gonna take him! You can't resist my fire! Throwing grenade! What you gonna do? What you gonna do? Oh, I'm dead for die! Det er højt, kan man høre min lyd? Der kom en til! Det er ikke, mit er også min højt. Der kom en til. Åh, oh, damn. Men din turret nakker bare en skørt, ikke? Åh, oh, det er godt, du skal lige have ventet lidt, sådan det er bare. Nej, så rører jeg ned lige det der, jeg skyder. Væk! Åh, oh, han skader sgu da meget. Åh, det er godt, at du lige ramte sådan der, så jeg kunne nakke ham. Jeg må sgu da bruge den her. Hvis det er, man slår på ham, dropper han våben. Åh, en fed pistol, den skal du måske tage. Den skader næsten mere min sniper. Nej, det gør den ikke. Den skader næsten halvdelen af min sniper. Det ville jeg faktisk godt have vidst noget før. Jeg fik faktisk også nogle pæne syv. Det gør så ikke, men... Ja! Yeah. Rico! Ja? Jeg har fået det der, som Mikkel havde, det har jeg fået tilbage igen, bare bedre. Fedt. Ja. Så nu bliver jeg bare ved. Jeg får det ene, og så får jeg det andet. For nu har jeg fået det helt samme sætte korn. Og den ligner fuldstændig den anden gun, det er bare bedre. Må se. Nice. Hvad skader den? Skader 400 eller andet. Ja. Det er meget for en sådan en her SMG. Åh, granater, man! Er du sindssyg, den er midt om i? Fuck dig. Så passer, man.
Du kan få min anden. Hvad er din på? Hov. Hvad er din på? Der. 5.477. Okay, jeg har en 5.800. Okay. Sæt lige min eller anden. So let's get back to the cash ride. Oh yeah. Vi kan også meget bedre lige sidde i kornet på det her. I stedet for det andet, det var sådan et sniper-sigte-agtigt. Ja. Jeg køber lige armor igen. Yes, yes. Så tryk lige på der cash ride fast. Det kunne jeg høre, du ikke gad. Fanden, ja. Executing phase shift. Det lyder godt. Var vi igennem det her, da det var vi spillede? Ja, det er noget af starten. Se, det ikke vidste. Det kan jeg nok ikke. Jeg sprang også bare igennem det, eller hvad? Jeg vil gøre først. Nej, fuck dig! Yay! Ej, vi har vi kun den der... Ej, vi har kun den der dårlige en. Ja. Jeg vil have det med minigunnen der. Ja. Og karma. Jeg har fået nogle nye farver og sådan noget, jo. Skins til dem. Ja. Vi har fået 4 forskellige. Jeg vil have Inferno, den ser fucking nice ud. Vil du med på min? Nej. Prøv at se på min, man. Den er fucking nice. You should now be able to digistruct a car from... Jeg har ikke været nogen. Nej. Jeg har fået. Oj. Prøv at se min farve. Hov, det var ikke sigt. Det er ikke sigt. Woo! Bare ikke falde ned. Wow! Woo! Det er lige meget med de der bullet bombs, der kommer. Oh! Oh! Damn. Er du okay? Let's go! Let's do this. Wow. Yeah. Oh, det her nakker man sgu da hurtigt med sådan en her gun her. Det minder mig om, jeg lige skal have tid på. Det er ikke lidt at dræbe med sådan en her gun her, jeg har. Woo! Oh. Hallo, de flyver ind i mig. Det er lort, du, man. Let's do this! Det kunne man! Oj! Jeg tager mig den her over, så bare klarer den missionen. Hjælp, mand! Shit, han er syg i hovedet, mand. Kan man trykke igen? Nej, bare vent til at snakke færdigt. Du har ikke taget mig i liv. I know. Men jeg klarede det. Au. Sådan der, så regenerer jeg. Så har jeg fået liv igen. Vældig, du bakker. Wow. Au. Det er også nogle sydlige sten med. Lige her. What the fuck? Den er ikke lige på vejen. Tager du den, eller? Ja. Der kommer bullemongs.
Den droppede et våben, den er over, hvis det var. Okay. Og okay, den her også. Aha! Det gør sgu da ondt. Get the fuck over here. Boom! Det var ikke den vej. Nej, det er over mod mig. Ja, det fandt jeg jo. Bare følg mig, Rico. Jeg ved helt vildt, hvor jeg skal gå hen. Vi skal ikke hjem her. Vi skal i nu. Hvor skal du holde den foran? Jeg ved ikke. Meget vigtigt det der. Jeg fik fucking mange penge ud af det, mand. I forhold til det der harme, altså. Oh shit! Just... Au. Au. Lol, den nakkede stenen, som det var, den kastede. Ja, du kan skyde stenen også. Nej, men den der stinger kaktus ting. Just saying, de skader faktisk pænt meget. Ja, det er jeg godt dernede. Og nu er jeg op. Ej, jeg river. Den her, den er stuck. Der er lige højere. Der er taget. Let's do this. Der er en der for tæv herom. Vil du gå først? Ja. Den har sgu da armor på, den der. Snak ham! Ej. Snak til ham. Åh! Jeg er sin tøvhit. Hov. Ej, hvad hedder de der? Wow, den dykkede mod mig. Au. Der er noget herovre. Der er en til, tror jeg. Man kan se den oppe på kortet. Shotgun damage, den er meget god til dig. Ja. Assault rifle, max ammo. Det bruger jeg ikke specielt meget. Den der vil jeg faktisk gerne af. Okay, jeg ved ikke engang hvad jeg har på i forvejen. Det vil jeg faktisk gerne af. Lounge, shotgun max ammo. Jeg har fight for the fight for your lifetime. Har jeg plus 10,8% og second win health. Så får jeg 46% mere end jeg ville. Kan du lige prøve at skyde lidt på mig? Det er fint. Meget smart, ikke? Jo. Jeg skulle kun op på det én ting for det. Hvor lang tid har vi optaget egentlig? Altså, jeg satte den på lidt tid efter. Så, men indtil videre på min timer har vi optaget 6 minutter og 40 sekunder. Der er ikke optaget længere tid! Det er sgu da utrolig lidt. Jamen, jeg tror vi har optaget 10 nu. 10 minutter. Okay. Fordi det var jeg ikke sat den på til at starte med. Nå. Stadig. Ja. Jeg vil også gerne have den der kill bloodshots ting. Det er bare sådan en bonus ting, men den skal vi også gøre. Ja. Det er bare at dræbe dem jo. Ja. Du skal bare være sikker på, når der begynder at komme mange op på kortet, så skal du bare kaste dit turret. Der kommer ikke op over. Og en af de der ting. Ja, men vi skal ikke samle dem alle sammen endnu.
Ja, men jeg kan godt gøre det der bagefter. Ah, okay. Så. Lå, altså den der nomad, den røg over mod den. Og han er sådan en Ja, han er en armored. Ja. Ved du hvad jeg har den her? Jeg syrer. Det er han ikke rigtig klar til. Der er en til, eller hvad? Ja. Jamen det er da godt, han går efter den, der er mest tanky. Gotcha. That's my girl. Ah. Ah. Hvor taber de den der ting der? Nå, det har vi. Vi har den her tabt. Vi skal lige have tre folk med til spawn. Der er de tre oppe på gården nu. Au! De har sgu da ondt. Done. Ja, det er bare flygt. Look at that. Fuck, bitch. Som jeg ikke kan finde ud af at ramme. Den der. Akkurat. Det er den der. Det vidste jeg godt. De skyder efter os. Det er egentlig utroligt, så mange bullets der, vi går altid. Sindssygt, vi har skjold på. Ja, ja. En skjold virker, plejer jeg ikke rigtig at heal. Boom! Boom! Mit skud kan ikke engang flyve så langt. Det forsvinder inden det rammer ham. Men han kan bare skyde med sådan en maskingevær, som rammer os. Så kunne jeg lade det lidt. Og jeg bruger min sniper. Kæft, jeg bruger mange af de her skud her, man. Go for the win. Nej, ja. Woo! Hvad er du ikke? Du spurgte, om jeg var okay. Ja. Oh. Shit! Oh. Wow. Så fast. Au. Jeg kan ikke komme ud. Jeg holder sådan lidt fast nu. Hvad fuck er det, du holder, man? Hvad er det, jeg sagde? Hvor er den sej shotgun, der er lige her på billedet? Det er også en meget nice revolver, der er på mit billede, mand. Klart. Made it to Banditville, huh? Well done! It'll be nice to see a friendly face when I'm burning that place to the ground. Oh, and I have decided that I will tell you my secret. Er det nu den der protagit, den gør? Nej, den er der. Protagit? Ja. Snakker du om? Det er deroppe, din protagit.
Åh, ja, helt vildt. Det kan du gøre det. Ja. Det var ham. Ja. Det gør du bare, ikke? Så, så er der kommet skjold på mig. Oh, yeah. Skal du tøne igen? Åh. Oh. Fuck, vi fik meget. Bare tryk en sindssygt acid raffle. Hvad skader din? 1200, det er den vi får, man kan tage, og så kan man få en shotgun, der er dårlig. Jeg kan få en shotgun, der skader 540, hedder det, gang 14, og så kan jeg få en assault rifle, der, hvad hedder det, 778. Det er fuldstændig omvendt. For mig er det en dårlig shotgun, og en god assault rifle. Ja, jeg ser bare, hvad for en der kan sælges for mest. Ja, også på en måde, fordi... Ja. Yeah. Men jeg tror også, jeg kan få brug for den. Hyperion Moonshot Blitz. Without that fresh core you brought, those lunar mortars would have pushed right through the shield. Hello. He's not chilling, man. Haha, snyder. Åh, ligger der ikke fucking mange kasser altså noget? Hva? Er det ikke i den her by, der ligger fucking mange kasser? Nej, det er Elon. Øj, altså. Men der er Moxie! Ja. Vi går ind og leger med maskine. Jeg tror aldrig rigtigt, jeg har været gået ind fra den her vej. Nej. Det kan komme ud af den. Åh, ja. Fuck, det kostede meget! Åh! Shit. Hvor meget har, hvor mange penge har du? 100.000. Ja, nu har jeg 29.000. Jeg brugte også nogle penge på våben. Og man får bare ikke en skid, mand! Væk, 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 væk! Jeg synes meget, at den knæ skader nu. Hvad fik du? En pistol. Okay. Yay! Yeah. Penge. Who said that? Åh, tæt på! Få den dårlig shot, da. Det her, det er det, man kan bruge meget tid på, jo. Åh, jeg troede lige, mand. Fuck, den er nice, den der. Ja, den skal den der med ild. Den er ikke bedre end min. Nej. Jeg har sådan en pistol her, der skyder med explosives, som du godt plejer at blive. Ja, yeah, den er bedre end min. That's that. Fik lige 10 badass ranks. Jeg var snart op på sådan et lady. Oh. Hold da kæft, mand, den er syg. Shit. Hey. Hey, penge. Ej, noget lort jeg får, mand. Nej. Det griner jeg dig, så får jeg selv ikke noget. Nå, men ja, til det, vi stopper, så bruger vi lige tiden på det her, så hvis der I ikke har lyst til at se på det, så... Der er sådan en acid raffle med explosives. Har jeg allerede den der skin? Det er også. Har du ikke sådan en acid raffle med explosives? Jamen, den er bedre. Okay. Hvad siger tiden? Jamen den siger 16, når vi havde cirka 4 minutter før. Får noget godt igen. Jeg fik en sniper på 1600 med stød. Den tager du bare. Men det var det jeg sagde, at vi brugte resten af tiden på det her. Så hvis det var, at de ikke gad se det, så... Åh, shit. Er den bedre end den der anden ildbazooka? Ah, den skadede 28.000. Nej, ildbazookaen der. Ja. Fik lige for inden. Nice. Pas på.
Er den jeg fik lige før? Altså ikke den der sindssyge, men den der lille bazooka også fik. Nå, den skal have 10.000. Ja, okay. Jeg får bare noget lort. Jeg er så mega tæt på at få iridium hver gang, mand. Skin. En gunsucker skin. Stress. Yes. Så der kan du være ham næste gang. Væk. Jeg har kun 5.000 tilbage. Et gunsucker skin igen. Jeg har ingen penge tilbage. Har du ikke? Nej. Åh! Skal du syge... hvad hedder det ved... Ja, så er det derfor, jeg får. Ja. Så, det var den sidste, jeg kunne lave. Okay. Så bruger jeg fik ikke noget for den. Øj. Åh ja, hvor meget iridium har jeg? Og vi kan ikke gå ind i iridium-shoppen endnu. Kan vi ikke? Nej. Fasten. Skal vi først videre i missionerne? Ting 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 ting. Ting. A lot of money. Sindssygt det her også, hva'? Og jeg sælge. Jeg tror næsten jeg over det jeg havde startet med. 4 gange. Jeg vil lige prøve det over at klare den der mission der med og du fik iridium. Ja. Jeg kan lige prøve at klare den der hurtige mission der, den allerede er på. Ja. Der kommer lige en klipfilm lige pludselig, ikke? Yes. Så er jeg lige sikker på, at du har taget den på. Det har jeg nu. Okay. Go for it. Skoda, Catarider. Wait a minute. Desuden får vi også iridium af ham her. Ja. Jeg fik et skin til Psycho. Okay. Hvor meget iridium fik vi, så? Det kan jeg se, dem to sekunder. Så er det 8 stykker. Okay. Tror jeg, ja. Ej, vi fik 4. Det lignede, altså 8 stykker. Jeg havde 37 lige før, ja. Fik 41 nu. Okay. Det var sgu da meget. Ja. Jeg har kun 32. Så vil jeg gå over til olie, og så vil jeg slutte bagefter, fordi den er oppe på 21 minutter. Hva? På min timer. Så den er oppe på 25 minutter lige nu, cirka. Okay. Nu kan vi også købe sådan der Black Ale. Ja. Of Sanctuary. I hear a new Vault Hunter has arrived in your city, so just turn him into me and you'll be rewarded. Don't worry, nobody's gonna turn you in. You're our only hope. Roland said we gotta have an exit strategy just in case he ever disappeared and sell fuel sales and whatnot. Bummer though. He really wanted to meet you. Raiders ain't gonna last without some new blood, and given how you shot them bandits up, I'd say you and Blood got an extra special relationship. Like cousins taking a bath together. Okay, vi kan godt købe fra ham nu, men vi behøver så ikke at købe noget fra ham for at få den der shield hed. Den fik vi bare med det samme. For hvad for noget? Vi skulle købe noget, sådan en cell fra ham der. Crazy shield. Mm. Men det behøves man ikke. Okay.
This city gotta fly. Jeg klarer lige hurtigt videre med den der mission, indtil vi får Ulla og Kalle op den ind, ikke? Ja. Åh, man får 13.000 XP ud af den her mission. Og kig på din XP linje. Ja. Hey soldier. Huh. This, right now you're the only thing. Kig hvad du kan få. Ja, jeg tror du gør mig. Jeg står lige lige. Nice. Jeg har en SMG max ammo og en sniper rifle max ammo. Hvad? Altså den der lille underlige figur ting. Ja. Okay. Hvis du vil have den. Ah, den er fint nok, den jeg har. Okay. Før jeg sætter den her. Vi skal bare stoppe nu og så optage med det samme igen. Ja. Okay. Så lad os afslutte det. Det var alt herfra. Like og subscribe, hvis det var ikke lige videoen. Og vi ses herfra. Hej hej.